Okay, det er FC Gamer her, og jeg er inde og spiller noget mere Pixelmon. Og ja, baby. Og hvad fuck? Der ligger masterballs, men jeg kan ikke samle dem op. Hvorfor ligger de bare der? Der er masterboards. Lad mig nu tage dem, mand. For helvede, lad mig tage dem. Hvad sker der? Hvorfor kan jeg ikke tage masterboardsene? Jeg kan godt lide, der bare ligger masterballs. Og det... Hvorfor ikke? Han fik dem. Hvordan kunne han tage dem, når vi ikke kunne? Mand. Ej, please, vær nu sød. Giv mig en masterball. Det vil være så fedt. Please, giv mig en masterball. Giv mig en masterball. Ej, det skal bare en aluminiumhakke. What? Hey, kom nu. Vær nu sød. Han er sød, giv mig en masterball. Ja, nu sød. For sygt. Fucking læk. Og grunden til, at min Charmander lige er i level 6, det var fordi jeg startede også med Candy. Fuck, man, en Wailord. Hvad er der ikke Pokéhealer her? Hvad helvede. PSP, den er fuld. Det er sådan tydelig. You got it. Yeah, ready. No. Jo. Fedt, hvis jeg måtte. Så ville det jo være epic. Startede ud med en Salmand. Fucking vildt. Jeg har mistet 2 Pokéballs. Startede med 8. Og så den ene, det var fordi der var en Spearow, der havde fundet lidt liv op i 3, som jeg kastede med. Ikke? Prøvede at kaste rammen med en Pokéball. Men selvfølgelig rammer jeg ikke. Derfor, jeg skulle jo have healet min Pokémon eller min Charmander op. Fuck, man kan miste liv. Det her kan man det skal man ikke her. Derinde er der en shop. Det er da godt at vide. Og man fik også nogle sko. Jump booster. Selvfølgelig kan man ikke hugge. Hvad gør han? Hvor kan man få healet sine Pokémon herhjemme? Jeg kan man få healet sine Pokémon herhjemme. Det var ikke vand. Hvad med at stå? Kom nu. Jo. Jeg kan tage den ud. Jeg skal være så stille. 3 sekunder. I got it. Sådan der healer. Det havde jeg brug for. Kom så. Sådan der. Kom så. Må jeg få min Charmander? Eller hvad sker der? Sådan der. Jeg kan godt lide, der burde der ikke være en træner et eller andet sted. Kan man så komme ud et sted? Nej, det kunne man ikke. Det kan man vist ikke. Men jeg har ingen jump boost eller noget. Nå.
Skal vi stå stille i lidt sekund? Rip me. Står der i kommentaren. Rip me. Han står der fandme stadig, han gør. Hey du. Og lige var sød at droppe en masterball til mig. Hvis du skal være sådan, så ved jeg overhovedet ikke se på dig. Wow, en trainer. Den er sgu level 9. Jeg gider sgu godt kæmpe mod en masse level 9 Pokémon'er. Fuck. Nej, jeg har ikke jump boost. Hvorfor har jeg ikke jump boost? Jeg drager ud. Gør lige med drive. Jeg ved, der kommer nok ikke super mange afsnit ud, med, hvor jeg spiller single player. For jeg synes, jeg blev lidt for OP med de der med Mew og Mewtwo og den der løve-ting der. Jeg kan godt lide, at i et af Pokémon-afsnittene, så er der en, som i så Team Rocket, eller Ash, han får et Togepi-æg, og så tror Meowth, at det er sådan en løve, legendarisk løve, som jeg har i min single player Pixelmon. Og hvis I ikke har set det endnu, så kan jeg anbefale det. Fuck, jeg troede lige. Er der ikke nogen Pokémoner, jeg kan flække eller gå i flæsket på? Nej, hvor fedt. Nej. Når man har sådan her guldskov til, så kan man have et område, som andre ikke kan smadre. Hvor man kan bo. Det er derfor, jeg kan tage de her. Jo, det kan jeg sgu. Ej, hvor fedt. Hvor sgu jeg blive der. Jeg kan godt lide, at jeg kan tage de røde. Men jeg kan ikke tage de sorte. Tage de gule og grønne og alt det her. Jeg kan bare ikke tage de sorte. Men kan jeg tage de grønne? Jo, det kan jeg. Hvad med de blå her? Ja, hvad med de lyserøde? Så har jeg nok til lige at lave en farm til mig selv. Please, er der ikke nogen Pokémon, jeg kan flække? Nogen, som er værdig til at blive dræbt af min Shiny Charmander. Der er en liquid der. Jeg ved ikke, om det er en god liquid. Nej. Fucking. Liquid. For helvede. Er der ikke en Rattata eller sådan noget? Det plejer altid at være low level. Men de har tagget. Så snart min Charmander får Ember, så jeg tror, at der ryger nogle græs-type Pokémon. Jeg har prøvet at være inde på en Pixelmon-server, hvor man fik 30 candy. Og jeg valgte en Charmander, så blev den hard. Så blev den vildt hardcore. Lige da jeg startede af den, så blev den scratch. Fuck, den har crowd. The crowd. Ja. Så. Fuck, det blev... fuck, hvad sker der? Hvorfor kunne jeg ikke skade den? What the fuck? Det var da ikke særlig fedt.
Ja. Det er flot. Pokémon. Fucking lampen! Den er en lampe. Jeg vil. For den er altid i noget med level 150. What the fuck? Please, er der ingen healer, mand? Kan gå hen sådan der. Jeg synes ikke. Ej, jeg tror ikke, jeg vil. Jeg ved ikke, om jeg vil bygge min Charmander for noget mega psykopatisk. Det kommer an på, hvad det er. Jeg fatter ikke, hvorfor jeg ikke er heal, men det er en joy. Hallo, kan jeg ikke? Oh my god. Den er fuld. Ja, med den her. Vil I hvad? Vil I hvad er det? Ej, det er sgu da bare en Jinx. Virkelig? Måske ikke den. Jeg vil se, om han har nogen andre. Nej, jeg gider ikke have den der Jinx. Det der æg. Jinx æg. Nej, glem det. Nej, glem det. Glem det. Jeg vil ikke have den klamme Jinx. Du vil glemme det. Prøv fucking bare at snyde mig, du gør. Det der. Jeg har spillet inde på en server i går, hvor jeg fik en fucking shiny Moltres i bytte i går. Og så vil jeg se, om jeg kunne få noget, om jeg kunne få noget godt, et eller andet i går. Nej, desværre. Nej, det gider jeg ikke have. Jeg vil have en shiny Pokémon. Eller jeg vil bare have en. Jeg vil i hvert fald have en med over 100 HP. Ellers vil jeg ikke bytte. Det kan de glemme. Nej, jeg vil ikke have en fucking klam Luxio. Det er bare en fucking klam Luxio. No. Kan jeg please ikke lige. Kan du ikke lige gå. Har du ikke nogen andre Pokémon? Jeg kan godt lide, hvis han får den, så er jeg. Nej, jeg vil fucking ikke have nogen af de der 2 Pokémon. Fat det er det klamme gas. Altså. Jeg er tilbage, når vi har fundet ud af noget, så jeg er tilbage nu. Okay, vi fandt skam ud af noget. Ja, fucking baby. Jeg elsker den her. Den er. Jeg elsker den virkelig meget. Men nej, vent lige. Hvorfor spyttede jeg nu den? Fedt, man. Han har en chip, men den er sgu da ikke shiny, den er. Og det gider jeg fandme ikke have. Men det nej, det er sgu da ikke en Jinx æg. What the fuck? Der var en Tyranitar. Han har en Tyranitar. Det synes jeg er pænt vildt. Men den her, ja, det er en af mine yndlings-Pokémoner. Den er virkelig fed. Jeg elsker den. Den skal jeg fandme bare ud og træne nu. Det kan godt være, at det er dumt. Hvis I synes, det var dumt, at jeg byttede min Charmander væk. Jeg kan godt finde en. Fucking beat really, please. Du skal have noget godt. Du skal virkelig have nogle gode moves. Sandstorm. Bite. Man, det er faktisk ikke særlig godt. Men stats. Det er sikkert bare et eller andet. Okay, speed, den er rigtig god. Og special defense. Fuck. Det. Eller special attacks. Fuck. Det er fucking ligegyldigt. HP, attacks, det er faktisk rigtig godt. Defense, ja, det kunne være bedre. Og special defense og special defense er godt. OK. Okay, det er faktisk en OK på, men jeg ved sgu da ikke have en Starly. Kom nu, kig. Nå der. Og så
Kan one shot? Ja, den kan fandme one shot. Der skal fanges en Pokémon. Jeg vender tilbage, når jeg ikke en Geodude. Okay, det her det bliver måske et langt afsnit. Det her det er jeg fucking optaget af. Fuck, den bliver tacklet. Den attacker mig fuldstændig. Det er den der bare kan bruge explosion. Den er fucking irriterende. Jeg kan spotte en Onix. En fucking Onix. Du bruger ikke explosion. Jeg hader virkelig, når de gør det. Get ready. Boom. Nej, den kan jeg faktisk bruge. Okay. Så jeg er knapper. Okay. Okay, jeg skal bare lige... Hvad med dem her? De er fede. Dem vil jeg gerne. Hvis jeg lige kan få den skadet ned. Det her Mudslap. Jeg kunne lige tage et Mudslap mere. Sådan, så skal du lige nakke mig. Så Pokéball er afsted. Kom så Pokéball. Kom så Pokéball. Kom så Pokéball. Kom så Pokéball. Pis, mand. Den slap ud. Kom så Pokéball. Kom så Pokéball. Kan den? Nej, hvordan kan den? Fuck, det tager lang tid. Den skal godt nok være derinde i lang tid. Please, bliv nu bare derinde. Bliv nu derinde. Nej, der blev ved med at slippe fri, for helvede. Nej, jeg skal bare... Hvis jeg ikke fanger den, ikke? Og jeg bare spiller alle mine Pokéballs. Jeg bliver så fred. Kom nu, bliv nu fanget. Det var helt sindssygt. Hvordan kan det ske? Bliv inde i Pokéballen. Bliv inde i Pokéballen. Det er kraftedeme med løgn. Hvordan kan den ikke blive... det er kraftedeme. Ja, nu har jeg kun en Pokéball tilbage og fange den en gang. Hvorfor ligger der læder der? Det der. Altså, det var fedt. En Aerodactyl. Okay, det lægger pænt meget lige nu. Det er det ikke. Hey, er det ikke... Cracker... Ja, jeg har en Crocodile. Jeg ved ikke, hvad den gør. Jeg kan lige prøve, altså... Jeg skal lige se. Der var en Pokeshop et eller andet. Jo, der var en... Fuck! Ej, er der ikke en Pokehealer her? Et eller andet sted. Hvor var det, jeg gik... Hvor var det der? Hvor var han der Gary? Som jeg kunne komme steder hen. Hvor hvad? Det lækker, mand. Klager virkelig, at det lækker så meget, men det kan jeg simpelthen bare ikke gøre for. Hvor han der Gary? Jeg kan ikke huske, hvor Gary var. En gambler. Han er en gambler. Ej, hvor lækker det. Det er Gary. Nej, det er sgu ikke Garys. Fuck. Hvordan? Jeg skal lige heal her. Heale. Ja, du kan bare heal. Ja, det er godt. Så, heal nu bare. Rigtig godt. Så skal du bare heal fuldstændig. What? Jeg fik ikke engang lov til at heal. Hvad sker der? Så, nu skal du... Ja, den healer skal du stadig. Det var en fangstokt. Sikkert. Please. Kom nu. Så, nu. Kom nu. Fuck, det tager lang tid. Sådan, fedt nok. Og lige præcis noget af den. Ja, spawn.
Men jeg står ikke stille. Hey, det er sgu da en træner derhenne. Der er fandme en trainer her. Ej, den tror jeg fandme lige, og hvad er det egentlig for? Hvad er det for en? Nå, det er den! Åh, fuck. Åh, shit! Mit dark-angreb skader sgu da. Det er en... Jeg kan ikke se den. Hvad er det for en Pokémon? Åh, fuck det. Jeg fuck! One shot! Fucking Charizard! Så jeg bruger bare bite. Fuck, bite. Fuck! Det der, det var Dragon Rage, der blev brugt der. Det er 100% sikker på, at det var. What the fuck? Jeg tror, det er bedre end Saints Tech. Fuck, jeg flækkede lige en træner. Det synes jeg, det er vildt. Jeg elsker dem her. Jeg elsker dem ikke, men jeg elsker deres udvikling. En Ambrose. Kom her. Kan ikke lide. Så der er fight. Eller bite. Okay, godt. Det er one-shottet. Ikke. Sandstorm. Nej, for helvede. Ja, en Saurus. Måske skal jeg bare lige... Måske nøjes jeg bare lige med at fange sådan en her. Men jeg ved bare ikke, hvordan jeg lige skal fange den. Eller bare skade den ned. Hvad med det her? Gør det noget? Hvad med Mudslip? Nej, det er one-shotter. En Rattata. Jeg vil lige se, at den... Ja, det virker som om ild er svag over for dark. Hvis jeg bruger bite imod den... fuck! Jo, bite eller dark angreb. Pis. Ej, hvor det lækker ikke her. Men, ja. Jeg kan lige hit spawn, sådan der. Men jeg vil sige rigtig mange tak for at I så med. Jeg håber I kunne videoen. Hvis I kunne, må jeg smide et like. Hvis I ikke kunne, må jeg gerne smide et dislike. Men jeg håber I kunne lide videoen, så I smider et like. Og jeg siger guys.